At takke fuglene for deres sang, træerne for deres løv, at vokse med træerne, synge med fuglene. Jeg er ukuelig som træets rødder, jeg er stærk som vinden. Du lærte mig at leve, mens du var her. Nu viser du mig vej, du våger over mig, du ser mig gennem mine egne øjne.